Randers FC TV, lige nu man snakker med målmand David Aarsted. David, hvordan er din oplevelse af den her kamp? Det er jo som om, vi slet ikke er klar fra start. Ja, det er også den opfattelse, jeg har af det. Jeg synes ikke rigtigt, vi formår at gøre os gældende fysisk, og får ikke rigtig presset dem. Og ja, det er lidt ærgerligt, så er det svært at spille mod FCK i Parken. Hvordan havde du det inden den her kamp? Jeg snakkede med Kamp, og han sagde, at han synes, at troen den var der på det her. Jamen helt klart, set fra min eget synspunkt, har vi holdt nullet 3 ud af 4 kampe, og havde en stor tro på, at vi kunne gå herind også og få noget med og holde FCK væk, men ja, når man giver dem chancen, som vi gør i dag, jamen så kan vi ikke hverken holde nullet eller holde dem på noget respektabelt. Hvad kan vi få ud af den her kamp, hvis vi skal kigge på lidt positive ting, som vi kan tage med videre mod Lyngby-kampen næste søndag? Nå, men jeg synes, der er aspekter i anden halvleg, vi godt kan tage med. Vi får rejst os lidt, og så kan vi vel tage det her som et wake-up call. Siger, at vi skal være der hver gang, og vi skal yde 100% for at få point i Superligaen. Og det håber jeg, at vi har set nu. Og man kan sige, at det her det er jo ikke en gratis kamp, men nu er det i hvert fald en ting, der er helt stensikker, det er, at der skal 3 point på kontoen på søndag mod Lyngby, ikke? Jo, det vil jeg sige. Det er i hvert fald det, vi går efter. Vi går efter 3 i hver kamp, men jo, Lyngby er noget, vi rigtig gerne vil slå. Og hvad mener du, der skal rettes op på her i løbet af ugen på træningsbanen? Nå, nu skal der noget humør på igen, og vi skal have noget vildskab ind i holdet igen, og det er jeg også sikker på, at vi godt kan få, og så skal vi nok være der søndag mod Lyngby. Tak for det. Det var så lidt.